Ja, og det betyder, at jeg kun kan gøre det, jeg er blevet programmeret til. Til gengæld ved jeg alt det, som Mikkel A. ved. Modsat en genklon, som er det, vi kommer til at snakke meget om. En genklon bliver klonet ved fødsel, og ligner derfor præcis det dyr eller menneske, den er blevet klonet af. Til gengæld ved den ikke noget af det, den anden ved. Ja, så vil jeg tage den her trøje på. Men skal vi ikke se at komme i gang, i stedet for at stå og snakke her om os selv? Og jeg vil gerne starte med at snakke om det, vi ved om kloning. Det, vi ved om kloning, er, at der findes forskellige former for kloner. Computerskabte og genkloner. Vi ved også, at det er muligt at klone en bøf, får, heste, mus, og forskere endda i gang med at forsøge at klone en mammut, så vi ved altså meget om kloning. Nu vil jeg vise jer en stop-motion film, der viser, hvordan kloning via fødsel foregår. Nå, det var sådan Dolly blev klonet. Jeg har altid troet, hun blev klonet en maskine. Nå, vi er allerede ved spørgsmål 2. Nå, og ja, det ved jeg. Den første kloningsproces blev udført af George Mannel. Han gjorde det på planter. Ved at overføre blomsterstøv fra den ene plante til den anden, kunne han forudse, hvilken træk blomsten ville få. Det meste af kloning er baseret på den her simple teknik. Tak, mellem dig og mig, så jeg skulle tisse lige siden vi begyndte. Nu siger du, at man kan debattere dag ud af dag ind. Skal vi ikke prøve det med nogle ting? Jeg gad personligt godt den med at aflyse sygdom. Det er ikke min skyld. Det er dig, der har programmeret mig til at tage sådan ud. Okay, så vil jeg gerne starte med at snakke om aflyse sygdomme. Det er jo fint nok, men det kan skabe en helt ny sygdom, som kan være dødelig. Og så vil den her klon og resten af verden være i fare for at få den her dødelige sygdom. Det er du nok ret i. Så lad os tage et andet emne. Den her bestemmer du. Sandt, men den teknologi vil tage lang tid at udvikle. Det vil kræve lang tid, mange penge og mange ressourcer. Der kan gå 10'er før den teknologi er opfundet, og til den tid så vil naturressourcerne måske allerede være opbrugt. Så sig mig lige, hvad det næste spørgsmål er. Jeg kan ærligt talt ikke huske det.
Det skal jeg nok. Tag du bare lidt vand og få styr på halsen, så skal jeg nok tage den her. Det er et virkelig svært spørgsmål, for det kommer an på, hvilken synsvinkel man ser det fra. Der vil altid være dem, der synes, vi ikke skal gøre det, dem, der er lidt ligeglade, og dem, der synes, vi skal gøre det. Lad os prøve at dække alle tre synsvinkler. Lad os starte med dem, der synes, vi ikke skal gøre det. Hvorfor rode med naturen? Hvis vi var skabt til at klone, så ville vi allerede have gjort det. Så ville vi være bygget til at klone. Ikke til at gå ind og rode med naturen. Lad os prøve med dem, der er ligeglade. Hvis vi har brug for det, så gør det. Hvis vi ikke har brug for det, så lad være. Og så lad os prøve at tage dem, der synes, vi skal. Vi er nødt til at gøre det. For så finder vi ud af, hvordan kloning fungerer, så vi kan klone andre ting. For eksempel naturressourcer, medicin, mad. Det vil gøre verden til et bedre sted for alle. Hver af deres grupper kører på deres form for etik. Dem, der ikke vil, kører på regeletik. Dem, der er ligeglade, kører på konsekvensetik. Og dem, der synes, vi skal, kører på sindelagsetik. Derfor er alle grupper meget svære at overbevise om at skifte gruppe. Men I kan jo selv bestemme, hvilken gruppe I vil holde med. Jo, det synes jeg er en god idé. Jeg vil personligt godt vide, hvad folk tænker, når vi siger kloning. Det var da smart. Hvorfor tænkte jeg ikke på det? Må jeg til næste spørgsmål? Tak. Det næste spørgsmål er, hvordan tror du, man kloner? 4 havde ingen idé. 3 tænkte på en maskine. 3 tænkte på at sætte gener sammen. 1 tænkte på genmanipulation. Og den sidste tænkte på at kopiere DNA. Jeg tager det sidste spørgsmål. Det er, kan du se nogle ulemper ved kloning? 5 kunne godt se en ulempe, 6 kunne ikke. Økonomisk set er det også dyrt at klone. Til kloning skal der bruges forskere, dyr og maskiner, som kan tømme og fylde æggecellerne. Det tager også meget lang tid at klone. Tag for eksempel Dolly. Det tog 279 forsøg, før forskerne fik fåret Dolly. Alt imens alle forskerne skulle have løn. Dyrene, fåret som Dolly er klonet af, skulle have mad, og maskinerne skulle have strøm. Men grund til, at det tager så lang tid at klone, er fordi, at mange kloner er dødfødte, er deforme, eller dør kort tid efter fødsel. Så økonomisk set er det virkelig dyrt at klone. Ja, det er nemlig genkloning, og folk har noget imod. Så folk er helt i orden med mig, fordi jeg er en computerskabt klon. Der er hverken noget etisk forkert eller unaturligt med mig. Det er nok en god idé. Ellers bliver vi aldrig færdige. Hvad er det næste spørgsmål? Så for at forkorte dit svar, er det et stort, fedt ja. Undskyld, jeg stopper der, men jeg vil bare lige stoppe derinde og begynde at blive helt filosofisk. Ja, selvfølgelig. Spørgsmålet hedder, har vi nogen mulighed for at gøre kloning bedre og billigere? Sandheden er, nej. 1% af alle kloner overlever. Så for at skabe 100 kloner og se kun én overleve. Hvis vi skal gøre det bedre, er vi nødt til at finde en ny måde at klone på. Vi kan heller ikke gøre kloning meget billigere, medmindre vi kan finde en ny måde, som kræver færre maskiner, færre forskere og lykkes i første forsøg. Hvis vi så skal gøre kloning billigere etisk set, skal den her nye metode være mere naturlig og mindre skræmmende. Alt i alt er der kun én måde at gøre kloning bedre og billigere på,
og det er at finde en ny måde at klone på. Nej, men det er sandheden. Videre til den næste. Så er vi nået til sidste spørgsmål, og Mikkel A. har givet mig den ære at svare på det. Spørgsmålet lyder: hvis vi skal ændre på verdens fattighed, er kloning så løsningen? Svaret er igen: først i fremtiden. Vi kunne sagtens sætte forskere i gang med at klone en masse køer og får til dem. Men virkeligheden er, at det vil tage for lang tid og være for dyrt. Det vil være billigere at sætte landmænd til at producere mad til dem i stedet. Kloning er lidt ligesom rummet. Det lykkedes os at komme ud i rummet. Det lykkedes os at klone et dyr. Vi ved rigtig meget om rummet. Vi ved rigtig meget om kloning. Men vi ved stadigvæk ikke nok. Det har også været sjovt at være med her, i stedet for at sidde inde i min film og kede mig. Farvel.